Mathilde! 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 Du er en luder. En fucking lille lorteluder. Hvad glor du på? Fuck dig, Mathilde. Slap nu af, du overreagerer. Jeg overreagerer? Ja, du overreagerer. Mathilde, du er en lille luder. En luder, der får pik. En kæmpe nære. Du bliver klippet af en kæmpe nære med en kæmpe pik, der forhåbentlig flækker kussen på dig. Ha! Red shit! For det er, hvad der sker med folk, der boller udenom. Jeg er altså virkelig ked af det. Nå, du er ked af det? Nej, jeg er ked af det, Mathilde. Jeg er ked af, at jeg ikke har en... Men sådan er det bare. Top til, Mathilde. Til gengæld så er jeg bare super klog. Og så må man vælge, Mathilde. Og det har du gjort. Og derfor står du nu med en flækket fisse og er missing out on this. Men så stor var den altså heller ikke. Nej! Det fungerer ikke, det her. Jamen, hvad? Sikke noget. Jamen altså, jeg ved godt, det må være rod, men altså, han kunne jo ingenting, og det er jo bare... Altså, det er jo dig, jeg vil have. Sikke noget. Det er jo dig, jeg vil have. Og jeg gider ikke lege den her leg mere. Hvad? Hvad laver du? Men... Jeg har sagt kodeord 5 gange, ikke? Kodeordet? Sikke noget. Nej, det er sikkerhedsrådet. Ja, noget. Nej, kodeordet er sikkerhedsrådet. Ja, sikkerhedsrådet. Men der gik der galt, skat. Det vil ikke rigtig fungere for mig, vel? Først så var det, og så var det, så var det bare fucking lige meget, ikke? Nej, det står Dr. Knudsen. Jeg har skrevet journalen ren nu, og den er helt ren. Dr. Knudsen. Nå, det var godt. Har du så ikke noget andet at arbejde på? Jeg havde nu egentlig tænkt mig, at du skulle arbejde. Jeg? Ja, på mig. På dig? Ja, fordi jeg har simpelthen så ondt i min hals, så jeg tænkte på, om ikke du ville undersøge mig. Okay, godt. Så sæt dig. Ja. Så er det jo lidt her, ikke? Det her noget, ja, der. Okay. Så der, så. Gab op. Ud med tungen. Hold da. Og det er nok den største tunge, jeg nogensinde har set. Giver den der vejrtrækningsproblemer? Nej, fordi den føles faktisk slet ikke så stor, når jeg har den i munden. Nej, sikkerhedsråd, det kan jeg ikke sige. Nej, ved du hvad? Jeg gider simpelthen bare ikke at lege mere, når du... Jeg kan jo ikke finde ud af at tænde dig. Det kan du godt, jo. Ved du hvad? Jeg gider ikke, når du afviser mig hele tiden. Jeg gider ikke. Det er fint. Ej, Mathilde... Du skal bare ikke kalde mig Mathilde, når jeg er sur. Godt, må du så finde på en leg, og så afviser jeg dig. Nej, du finder på en leg. Nej? Ja. Så kan I finde på noget, Nej, ved du hvad jeg siger? Find på en leg. Okay, det er godt. Så fru, nu har jeg gjort gulvet rent, og det er helt rent nu. Med tungen? Ja, men tungen, den er helt stille nu. Har jeg givet dig lov til at pive? Nej, fru. Har jeg givet dig lov til at svare? Nej, fru. Nej, nu tog den ikke noget. Slik min hånd. Jeg sagde slik min hånd. Ja, du savler på mig, din lille svin. Jeg kan ikke have, at du sådan går og savler på mig. Så bliver jeg nødt til at straffe dig. Ja.
Tror du, det vil kunne lære dig aldrig nogensinde at gøre det igen? Ja, fru. Du må straffe mig. Har du fået nok? Nej, fru. Nej. Har du fået nok nu? Nej, fru. Nej. Ja, rejs dig. Hvad så? Så er det vist ved at være din tur, til sådan at straffe mig. Det vil du kunne lide. Så skulle jeg bare ligge der og sige, straf mig, straf mig. Ja, det er dig lov til at svare. Nej. Jeg tror lige, du skulle skønne, hvad der bestemmer her. Men hvad nu? Hvad nu, hvis jeg gør det lov? Ja? Hvad vil du så gøre? Ja? Vil du binde mig? Vil du slå mig? Eller vil du bare tige mig, når man ligger og vente? Og vente til jeg bare ikke kunne vente længere? Ja, det vil jeg ikke. Nej, du må måske bare tage mig med det samme.